Sange og digte er ekstrakt af livet. Ord med toner fortæller fra hjerte til hjerte, hvad menneskelige hjerner slet ikke når hen i nærheden af. For poesien bryder gennem alle grænser og bærer os ind i et religiøst og menneskeligt fællesskab, også når vi er alene. Michael Nielsen er 56 år, er gift og har 3 børn. Har tidligere været højskolelærer i 10 år, og er nu valgmenighedspræst i Ryslinge, også i snart 10 år. Har en poetisk åre og skriver derfor salmer og sange. Selvom vi sidder i en af Ryslinges 3 præstegårde, så er vi faktisk i dag ikke primært på besøg hos præsten, men hos sangskriveren, jeg tør godt sige digteren. Jeg vil gerne spørge dig, Michael, har du altid skrevet digte, sange? Altså, jeg har meget tidligt været optaget af det med versemålet. Og fra min barndomsskolegang, der var jeg nok en af de få, som havde det fint med salmevers. Men jeg begyndte sådan set i min studietid at skrive til skrivebordskuffen. Og der var ingen, der fik at høre, at du sad og lavede digte. Var du for underlig? Nej, jeg havde nok måske en følelse af, at det var for stor en tradition bagud. Så det var sådan, det var mere overkommeligt at skrive noget, og så lægge det hen i skuffen. Altså måske til bedre tider, eller hvad, men det var den måde, det startede på. Fordi du er også dobbeltrollen, du er også præst jo. Ja. Så det, jeg vil spørge dig om, er, hvordan er det, at præsten bruger ordene i forhold til, hvordan digteren bruger ordene? Eller måske mere omvendt, hvordan bruger digteren ordene i forhold til, hvordan præsten bruger dem? Jeg vil sige, at jeg tror, at hvis man skriver vers, eller sange, eller salmer, så udspringer det af en glæde ved sproget, ved ordene, rim, rytme, billeder osv. Og, så er det måske sådan, at ord på en gang er det flygtigste af alt, og samtidig noget er det stærkeste af alt. De fleste mennesker kan måske huske ord, der blev sagt til dem for 20 eller 30 år siden. Anerkendende eller fornedrende ord, men altså ord, der følger med resten af tilværelsen. Ja. Så det er sådan en meget stor magt i ordene. Poul Erik Søe, der var forstander for Lønne Højskole, han sagde, at det er ordene, der giver os skæbne. Så han har lavet en lille omformulering af det der grundvisitat. Ordet skæbner, hvad det nævner, sagde han. Okay. Så sætninger, der bliver sagt til en som barn for eksempel, du nævnte selv nedværdigende ord, ja, kan simpelthen næsten smadre et liv, så det aldrig ordentligt kommer i gang, fordi de ord gik ind som sådan et øksehug, ja, og ødelagde, ja, noget rigtig vigtigt altså. Jeg tror i hvert fald, at der skal mange anerkendende ord til at ophæve de fornedrende, fordi det er måske dem, der altså sætter sig mest fast. Ja. Men det er det der med, at ord har en stor styrke. Jeg har faktisk lavet et lille digt, der handler om ordene, okay, som jeg måske kunne læse, ja, gerne, et vers gerne, fra. Gerne. Der står sådan, et enkelt ord kan binde, fortiget eller sagt. Det former sind og skæbne, vi er i sprogets magt. De onde ord forkrøbler og lammer livet selv. De gode ord er kærtegn, der sletter gammel gæld. Ja, ord kan skabe drømme, der løfter og gør fri, som gensyn med en glæde, vi bærer indeni. Har vi respekt nok for de ord, synes du, til daglig, når vi sådan går og snakker? Altså, jeg tror, at det gælder for os alle sammen, at vi siger jo velbetænkte ord, og vi siger mindre velbetænkte ord. Og altså, jeg tror ikke, at man kunne holde til at have en stadig bevidsthed om, hvor stærkt et middel ordene egentlig er. Men jeg synes, at det er fint, hvis vi tænker os en lille smule om. Ja. Kan du lave small talk? Ja, lidt. Okay, det er ikke det, du er specielt god til, vel? Nej, altså det kommer sådan an på, altså det kommer an på situationen. Ja, ja. Altså på en eller anden måde, så, altså dagligdags ting, vejret, alt muligt andet, har jo en eller anden betydning. Ja. Men det er klart, at hvis ikke der bryder noget igennem, det er mere påtrængende eller vigtigt, så falder alt, så bliver alt ingenting. Ja, så. En af de ting, der ikke er blevet til ingenting i hvert fald, det er noget af det, du har skrevet. Og som sagt, har du ikke bare skrevet salmer, du skriver også sådan mere verslige sange. Du har skrevet en forsang, som vi skal høre lige om et øjeblik.
Vil du sige lidt om den? Ja. Det er en forårssang, der hedder Kom, forårsfugle, kom med sang. Og for mig et vedkommende, der hænger det sammen med, at den bedste tid på året, det er fra cirka fra 1. marts til Sankt Hans. Fordi der går der opstandelse i alting, både udenfor og indenfor. Lyset bryder igen. Ja, og det er lyset og alt det, der gror og så videre. Ja. Så men, jeg læser lige et vers eller to fra sangen. Der står sådan, kom forårsfugle, kom med sang fra byens træ og tage. Nu bliver dagen atter lang, nu vender alt tilbage. Den glædens engel, der blev væk i sorte vinterstunder, hun grønnes nu langs sti og bæk som livets forårsunder. Så det er altså den der genfødsel i naturen, at alt bliver levende og grønne så springer ud. Og det er sådan en af de der erfaringer, som jeg tror, den bliver aldrig banal. Der er meget andet, der kan blive banalt. Foråret bliver aldrig banalt. Kom forårsfugle, kom med sang fra byens træ og tage. Nu bliver dagen nat og lang, nu vender alt tilbage. Den glædens engel, der blev væk i sorte vinterstunder, hun grønnes nu langs sti og bæk som livets forårsunder. Slå ud dit nøde brune hår og dine bøjde vinger, dit smil er som et barn i vår, der kuldens magt betvinger. Du står så yndig for mit blik, en lysegrøn gudinde, der bringer underløs musik og varsler milde vinde. Ja, forårsfugle, kom med sang, syng soven ud af huset, og lad mig mærke nok en gang et lyft af vingesus. Når du skriver sådan en forsang, er det noget, du beslutter dig til, at du vil, eller kommer den af sig selv, eller hvordan kommer processen i gang, at du kommer i tanke om, at nu skal vi skrive en sang om foråret? Jeg vil sige, at jeg tror, der er sådan en lille foræring i det, altså, som består i, at pludselig så er der måske en linje, som man har fået fat i eller har i hovedet. Og nogle gange så kommer man så videre med det, og andre gange så skal man have købt ind eller et eller andet, så glemmer man det. Men jeg tror, det starter lidt med sådan en lille foræring. Og så er det så, jo, ligesom når man laver prædiken, altså så er det så altså hårdt arbejde, altså for resten. Og der skal selvfølgelig være, hvad skal man sige, en glæde eller en lyst forbundet med det, ellers så bliver det sådan noget selvpinerisk, og det er det ikke. Men det er klart, det er ikke, altså, det er ikke mindre krævende, end at lave en prædiken eller male et billede, eller hvad det nu er. Det er ikke sådan en fingerknips. Siges det ikke om Grundtvig? Han fik sådan næsten en umbaring, og så gik han ind til pulten, og så skrev han 16 vers. Jo, og så blev det sådan. Altså. Ja. Jo, altså, jeg ved ikke, om det passer, men... Nu er han jo nok sådan på mange måder en undtagelse. Men altså, jeg vil sige det der med, at jeg synes, at måske sådan en lille foræring fra starten er, og så skal der arbejdes videre på det. Og så synes jeg, det er meget fascinerende ved digtet eller poesien. Det er den der korte form. Fordi hvis et digt eller en sang lykkes, så kan det måske siges det samme på 7 vers, som det ville tage 50 sider, hvis man skulle altså udfolde det i en mere fortællende form. Ja. Hvorfor gør du det? Jamen, jeg tror, at det udspringer af den der glæde ved at omgås ord og sprog, og det er sådan en slags, altså en slags glæde eller fornøjelse. Så du sidder virkelig og bliver sådan halvhøj, når du sidder og... Altså, altså, jeg siger samtidig, at når man har skrevet noget, så skal man måske lægge det væk i 3 uger, inden man læser det igen. Og hvis man så kan holde til at læse det igen 3 uger efter, så er det måske, altså, så er der måske et eller andet ved det. Og det er også nogle gange, hvor man finder ud af, at det var godt, at det skulle man aldrig have skrevet. Men så er det godt at have gemt det. Ja, så kan man smide det væk. Ja. Smider du det væk? Jeg har smidt ting væk, og jeg har også skrevet ting igen mange, mange gange. Okay. Ja. Altså, man kan også komme ud for, at når man tager det frem, 3 uger efter, så siger der er noget af det her, der bare er ligesom det skal være, og der er noget af det, det er det reneste. Ja. Det skal laves om, altså. Ja.
Jeg tror i virkeligheden, at hvis der er 30 sange i en samling eller en bog, så er det måske 3 eller 5 eller måske 7, hvis man er heldig, der er rigtig gode, og så er resten sådan lidt mere blandet mellembare. Ja. Har du det anderledes, når du har skrevet en sang, og den er vellykket? Kan du mærke det sådan i din krop? Jeg vil sige, at hvis man som præst undtagelsesvis kommer ud for at have skrevet en god prædiken, så kan man godt mærke det bagefter. Ja. Og sådan er det sådan set også med en sang eller en salme. Altså det er, man har en eller anden følelse af, at nu er det bragt derhen. Nu er det bragt til det sted, jeg kan få det anbragt. Jeg kan ikke lave det bedre. Den fornemmelse har man, når en tekst er færdig. Og det tror jeg også, at en præst har, når en prædiken er skrevet færdig. Så det er sådan den ene side af det, ikke? For, hvis jeg forstår det rigtigt, altså at man ligesom har sådan nogle ting, der bobler ligesom indeni, og det må ud på en eller anden fasong. Og som du så siger, noget af det kommer så næsten løbende af sig selv, og andet af det skal der så trækkes og hives og skubbes i for at få fat i. Men det er jo sådan en side af det. Nu ligger der så en sang eller et digt, en salme foran en. Så kunne man jo sige, jamen det var så godt, og så fik jeg den fornøjelse. Så min næste spørgsmål er, du har udgivet 3-4 bøger? Tre bøger, ja. Med sange og salmer. Altså, hvorfor ulejlige andre mennesker med det? Man kunne sige, at man kunne lade det blive hjemme hos sig selv, ikke, når man nu har fornøjelsen med det. Hvad kommer det os andre ved? Ja. Jamen, jeg vil sige, at det er jo det er et stort krav at give fordring på andres tid. Det er det jo i virkeligheden også, når man prædiker. Altså, hvorfor skal de bruge tid på det? Men, og jeg vil sige, med hensyn til det med sangene eller salmerne, at der skal nok en lille smule hovmod til, og så mindst lige så meget, eller helst mere beskedenhed eller ydmyghed, fordi at ellers så bliver det ulideligt. Men der skal jo være en eller anden tro på, sådan til syvende og sidst i en lille sprække, at det her, det har en berettigelse alligevel. Altså, der er ikke sådan noget frelsesmotiv i det. Nu skal jeg redde de andres liv. Hvis de nu bare læser min digte, så vil de få det bedre alle sammen. Jeg vil sige, at jeg tror, at i det øjeblik, man sidder og skriver, så er man sammen med det sprog, og så er det den, hvad skal man sige, proces, og måske også den oplevelse, det handler om. Om det så senere kan bruges, altså i et felttog eller en sangbog, eller hvad det nu er, det er en anden sag. Men selvfølgelig er det dejligt, hvis andre kan bruge det, den sang eller den salme, man nu skriver. Du oplever aldrig det modsatte, altså at det er ligesom nogle ydre omstændigheder, der gør, at nu må jeg have, altså, jamen nu er det påske, ja. Og vi trænger til en ny påskesalme. Så det sætter jeg mig ned og skriver. Altså at det ligesom er det ydre forventning, der sætter processen i gang. Jamen der vil jeg sige, jeg tror ikke, man kan styre det hele. Okay. Altså, jeg har faktisk skrevet en salme til mine konfirmander, som vi synger til konfirmation i kirken. Men det var ikke fordi, jeg havde ligesom, altså, sat mig ned og bestemt, at nu mangler vi en salme til det. Men det var mere, det var lidt der med, det var en lille foræring med en linje eller to, og så et eller andet, så blev en sang eller en salme ud af. Jeg holder lige lidt fast i det, fordi det er jo et stort arbejde at få udgivet sådan nogle bøger. Altså, jeg kunne forestille mig, at forlagene står ikke i kø for at udgive dem, fordi publikums, altså salgsmulighederne er jo ikke i overvældende vel. Altså, hvorfor er det dig om at gøre at få dem udgivet? Jamen, jeg vil sige, at et digt, der ikke er skrevet for at blive læst, det er jo en underlig ting. En sang, der ikke er skrevet for at blive sunget, er også en underlig ting. Okay, og en prædiken, ja. Der ikke bliver hørt, det er, ja. Også en underlig ting. Okay, så jeg, ja. Vil sige sådan, at det hører med til det. Jeg tror ikke, altså jeg begyndte jo selv at skrive til skrivebordsskuffen, ja, ja. Og det er okay, men jeg tror alligevel, at hvis man bliver ved over tid, så skal det sendes ud på en eller anden fasong. Ja. Jamen det kan jeg godt se. Det ligger ligesom i det, altså. Ja. Altså, jamen det er rigtigt, eller lave en film. Sproget er jo ikke kun en monolog, det er jo også en dialog. Ja, ja. Jo, det gælder vel for alt muligt. Altså, ja. Musik, film, ja. Hvad som helst. Ja. Altså, en film, som man ikke ønsker, nogen skal se, det giver ingen mening. Det er, altså, det er en modsigelse. Ja, ja, det er, ja. Rigtigt. Altså. Ja. Så den ligesom selv definerer, at det skal ud til nogle andre, ja. De her folk. Men det hører så med, når man har sagt det, at man kan godt sende sange eller salmer ud, men folk har jo friheden til at tage det med sig eller lade være med det. Og det er jo sådan, det er jo ligesom vilkårene, det er det også, når man prædiker, altså om folk tager det her med sig eller hvad, det råder den, der prædiker over. Den, der prædiker, råder ikke over det, sådan nej, er det jo. Nej. Og sådan er det også med sangene eller salmerne. Man kan ikke tvinge folk til at holde af dem eller til at tage dem til sig. Nej. De skal vise sig, om man gør det eller ej. Er det ikke farligt også at udgive sin digte, sin sang? Altså, jeg mener, man lægger jo meget af sig selv blot, vel, når man gør det.
Jo, men jeg vil sige, at måske kan man skille mellem det personlige og så det private, hvor det, man kan skrive igennem eller sende ud, det må gerne være ting, der har et personligt præg. Og i virkeligheden er det måske sådan, at mange af de ting, som vi tror er enormt unikke for os selv, de er måske almindeligt menneskelige, når det kommer til stykket. Jeg skrev på et tidspunkt en salme, der er lavet til anden påskedag, der hvor disciplen, de holder sig inden dør af frygt for jøderne. Ja. Og det er sådan blevet en salme, der i hvert fald et stykke hen ad vejen handler om frygt, men i virkeligheden også om angst. Og der kunne jeg måske godt tænke mig at læse det første vers. Inden du læser, man kan lige spørge, var det den samme mekanik, at den salmen kom ligesom af sig selv først, og så bagefter kunne du ligesom se, hov, den kunne jo passe for eksempel at synge ved gudstjenesten anden påskedag. Altså, ja, det er den vej, ja, det går. Ja, jeg vil sige, nej, jeg tror egentlig, det kom altså af en erfaring. Jeg tror egentlig, det kom af en angst, eller en række angsterfaringer. Og der kan man sige, at det er jo noget meget personligt, ja, men det er også noget meget alment. Ja. Angst er jo sådan en grundstemning, altså i et hvert menneske, og så kan den træde stærkere eller svagere frem. Ja. Den forsvinder ikke helt. Nej. Inger Christensen siger, at det handler om, at man overvinder angsten med angsten i behold. Okay. Og det synes jeg er sådan lidt... Ja. Så den er der, men den skal ikke sætte dagsordenen, den skal ikke styre løbet. Der er forskel på, at man kan, om man bliver rendt over ende af den, eller om man kan håndtere den og leve med den osv. Ja. Men det er et grundvilkår, altså for alle mennesker. Ja. Men så den kobling hen til anden påskedag, hvor kommer den så? Jamen, så har jeg jo nok gået altså med de her tanker eller overvejelser i kroppen, og så kommer vi så til den der tekst, der starter med, at de sidder inden dør af frygt for jøderne. Og det er så klart, at så bliver det også i min sammenhæng måske tolket den livsangst ind i det, som måske var deres, eller måske ikke var deres, men i hvert fald, altså det er jo ligesom det, der blev udgangspunktet på det. Ja. Vi vil gerne høre det. Vi sidder bag lukkede døre af frygt for alverdens fortræd, og angsten kan vokse sig større, end noget kan måle sig med. Vi kender en magt, der kan binde, en magt, der kan lukke os inde, en angst, som gør ordløs og stum. En salme, er det også en prædiken? Ja, en salme, det er i høj grad en prædiken. Og det kan da være, at det er sådan
jeg taler ikke lige om mine egne salmer her. Men jeg tror faktisk, det er sådan, at salmerne er noget af det allermest betydningsfulde for mennesker. Og i virkeligheden, så kan man sige, at digtet eller salmen, det er, sådan, det er et koncentrat, det er en kortform, som hvad skal man sige, som rummer alt det væsentlige, men altså måske trængt sammen i 4 eller 7 eller 10 vers, eller hvor mange det nu er. Og så tror jeg, det er noget meget vigtigt ved salmen, fordi at, du spurgte ikke om digtet, men salmen. Ja. Det er jo, at musikken kommer ind i billedet også. Okay. Og der tror jeg, at altså det har været diskuteret mange gange, hvad er så vigtigst? Er det melodien, eller er det teksten? Og det er der nok ingen, der kan svare på, men det der et lykkeligt møde mellem melodien og teksten, det er fantastisk vigtigt. Og der tror jeg, at den sungne tekst, eller salmen, altså vi er både det sprog, der forhåbentlig er, det billedsprog, der forhåbentlig er i teksten, ja. Og så den stemning, der er i melodien. Altså det er det, der, hvad skal man sige, fører den længst ind i et menneskes hjerte. Og derfor tror jeg i virkeligheden, at salmerne er, for mange mennesker, der er det måske det, der er det allervigtigste. Det kan godt være, at præsten tror, at det er min prædiken, der afgør det her osv. Og det er jo godt, hvis den er god, det er ikke det, men altså... Men jeg tror, at salmerne, både sangen og salmerne, betyder utrolig meget. Den klassiske opfattelse er jo selvfølgelig, at sangen og salmerne går til hjertet, ikke går til følelserne, mens prædiken den går mere til hjernen. Ja. Er det en skelnen, du kan genkende? Jamen, jeg vil sige, at altså man kan sige, at i prædiken, måske er der sådan nogle analyserende afsnit, som er sådan mest til forstanden eller intellektet. Men der tror jeg, at altså selve det sprog, der bliver brugt, altså billedsprog, det poetiske sprog, at det rammer et menneske på en anden måde. I det øjeblik, man bliver udsat for en analyse, der kan man ligesom sige, nå, har han ret i det, har hun ret i det? Ja. Og så er man i sådan nogle forstandskategorier. Men i det øjeblik, at det er et billedsprog i et digt, der så bliver forløst i en melodi, der ligesom rammer og svarer, så de to ting svarer til hinanden, så tror jeg, man bliver ramt på en anden måde. Er det noget, man kan sætte i værk og bestille? Nej, det tror jeg ikke. Altså, vi reagerer jo også forskelligt. Altså, vi har jo ikke de samme yndlingssange eller yndlingssalmer alle. Vi har hver vores. Men det er mere det der med, at teksten og melodien, de gør gensidigt noget godt ved hinanden, hvis det lykkes. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, kunne du skrive en prædiken på vers? Jeg har faktisk gjort det. Okay. Jeg har skrevet en prædiken til jul og til påske og til pinse. Så, men det er ikke noget, jeg sådan begiver mig af med til daglig. Altså, det er sket nogle enkelte gange. Hvordan reagerer menigheden på det? Jamen, jeg vil sige, at det er måske nok den juleprædiken, der er jo sådan flest reaktioner på. Positiv eller negativ? Ja, det var negativ. Faktisk positivt. Okay. Ja, altså, jeg ved, der er nogle steder, hvor man altså i løbet af juleaften læser den prædiken som en del af sin juletradition. Og det har jeg det selvfølgelig fint med. Ja. Ja. Når du selv skal hente inspiration til at digte, hvilken af de salmedigter, vi har i Danmark, synes du er dem, der giver dig mest? Jamen, jeg vil sige, at salmebogen, hvor jeg nok blev en tynd, hvis Grundtvig ikke var blevet født. Ja. Men en håndfuld af Brorsons og en del af Kinkos, altså jeg vil gerne have, og altså jeg elsker også at synge Ingemanns morgen- og aftensalmer, så det er en fantastisk tradition. Som fanger ligesom både hele livet og hele kristendommen. Ja, og jeg synes det er vigtigt, at der er jo ikke kun én stemme i det kor, men det er altså et kor af mange stemmer, store og små imellem hinanden. Og du er ikke digterpræsten, men enten digter eller præsten? Jamen altså, jeg er jo nok et eller andet sted begge. Et eller andet sted er jeg jo nok begge dele. Jeg er glad for mit præsteliv, men altså man kan sige, at det kan jo så godt forbindes med noget andet. Og de ting, jeg har lavet, er blevet meget godt taget imod i min egen menighed, og det betyder måske næsten mest, når det kommer til stykket.